Blokkene i Brejning er skiftet ud med de skrå brædder fra Hadi Ka-koush, som de seneste år har fået sit gennembrud i København. Vi møder ham ved Skuespilhuset for enden af Nyhavn. Det har altid været et eller andet underholdningsgen i mig. Så begyndte jeg at lave musik. Der fik jeg noget af den kanal brugt. Og så var jeg med en musical i Fredericia. Så fandt jeg ud af, at det her skuespil, det skulle også meget fedt. Fik jeg ved instruktøren, at jeg var dygtig og måske skulle søge ind på en skole. Og jeg havde ingen anelse om, der var nogen skole. Jeg vidste ikke, at man kunne uddanne sig til skuespiller. Og så undersøgte jeg det, og så tænkte jeg, at lad mig gøre det. Og jeg har aldrig nogensinde fortrudt den beslutning. Hadi Ka-koush kom til Brejning som 5-årig med en palæstinensisk far og en egyptisk mor. Det er lidt underligt at tænke tilbage på, hvordan jeg kunne starte i buen 23, første til venstre. Og så ind på Frederiksberg. Vi har egentlig ikke rigtig sådan tænkt over det. Det var ikke sådan, nu skal jeg til København. Er det underligt? Er det godt eller dårligt? Jeg flyttede bare. Jeg tænkte, det jeg skal, så er det jeg gør. Ikke fordi, at der er noget galt med Brejning overhovedet. Jeg elsker at være tilbage og besøge familien. Jeg elsker det. Det er ligesom her, jeg hører til. Det er ligesom, der er ikke nok arbejde i Jylland til en skuespiller. I 2010 blev Hadi Ka-koush uddannet fra Statens Teaterskole og har efterfølgende medvirket i en række forestillinger. Senest hovedrollen i den anmelderroste Ringer mine brødre på Betty Nansen Teatret. Hurtigt er han blevet et kendt ansigt, og hans portræt er også klar til væggene på skuespil. Der hænger Marie Dalsgaard for eksempel. Hende jeg spiller sammen med. Herinde. Så det er lidt sjovt at gå fra at være den, der bare ser på og ikke kender de her mennesker til at tænke, nå, det er Marie, nå, det er Danica, det er Kenneth, det er Preben, det er Rudi Jørgensen, hun er fandme genial. Men drømmen, den rækker længere. Drømmen er helt klart ligesom alle andre skuespillere. Kom til udlandet, kom til Hollywood, kom til Mellemøsten. Altså, jeg taler jo flydende arabisk. Så et af mine kapitler i skuespillivet er helt klart at prøve af med noget arabisk. Noget at komme ned til Egypten og lave nogle film eller nogle serier. Men klart, den helt store drøm, det er Hollywood. Det er det. For at være sådan helt klichéagtigt.